Hej og velkommen på denne session. Og godt nytår. Håber du er kommet godt ind i det nye år. Jeg har trukket et kort på denne her session. Det bliver en light language session. Og det her, det bliver udgangspunktet i hvert fald. Den hedder Spiritual Adventure. Altså spirituel udforskning, rejse. Og har energien af det her med at udforske ting og tage på eventyr. Eventyr vil jeg kalde det. Spirituelt eventyr. Din guide er klar til at tage med dig og støtte dig og så træde ind i den energi. Og jeg formidler lyssprog. Jeg connecter med universet og min hjemplanet. Og beder om, at det er til det højeste bedste, det der kommer igennem til os. Hvis du ikke har oplevet det før, så er det lyde, der kommer ud af min mund, som aktiverer dig, som clearer dig. Jeg skal nok fortælle lidt en gang imellem om, hvad det er, det handler om, det jeg formidler til dig. Så gå med et åbent sind og tag imod det. Det der matcher dig. Ja. Så når du er klar, så luk eventuelt øjnene. Tag en dyb vejrtrækning. Puderen slipper du. Åbn op for at modtage til dit højeste bedste. Ayakade ayaka aya. Ayakade ayaka ayaka ayai. Oyoko ayaka ayakade ayaka ayakade ayaka ayakade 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 aya. Ayaka ya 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 ya. Ayaka ya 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 ya. Ayaka ya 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 ya. Ashake ayai. Ashaka ayaka dek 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 dek. De afbalancerer din chakra til at starte med. Ashaka dek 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 dek. Ayaka dek ayaka ayaka ya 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 ya. Ayaka dek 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 ayaka dek. Asha sha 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 sha. Asha sha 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 sha. Asha sha sha ayasha sha ayasha sha ayasha sha ayasha sha aya. Akade keke dek keke. Ayakade keke keke keke. Ayakade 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 ay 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 ay. Oh shush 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 shush. Oh shush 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 shush. Aka ay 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 ay. Jeg arbejder på dit hjertechakra i øjeblikket. Oyoko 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 oyoko. Ashakadeya akata ayaka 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 oyoko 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 oyoko. Arbejder på dit rodchakra. Forestil dig dine rødder der ud igennem dit rodchakra og ned til moder jords kerne.
Oyoko oyeke ke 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 ke. Oyoko toko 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 toko. Ateke te aya. Ateke te aya ka te aya ka aya ka aya. Aya ka a. Ateke aya ka te aya ka aya. Oyoko oteke aya ka te aya. Sika te aya ka aya ka te aya. De fortæller om, hvordan vi har lukket af for at modtage fra moder jord. Og implementere og aktivere viden om, hvor fantastisk moder jord er. Hvor kraftfuld moder jord er. Hvor helende den er. Hvor opløftende den er. Hvor vigtig den er. Og jeg kan ikke med ord fortælle dig, hvad det er, der bliver sagt, fordi det er på et meget højere niveau, og det går meget mere direkte ind i dig. Så det her, det er bare en, hvad skal vi kalde det, mindre udgave af det, de laver. Træk vejret. Oyoko oya. Oyoko oyo. Oyoko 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 o. Ateke eyakaya. Ayakate eyakata ayakataya. Ayashoshoshoshosh. Ateka ayakate ayakate ayashashashashash. Ashakate eyaka ayakate eyaka. Ayaka kakakakaka. Ayaka kakakaka. Ayaka ayaka ayaka. Ateketeka ayaka. Oto oloko. Oto loko te koyo. Træk vejret. Og mærk forandringerne i din krop. Mærk din chakra. Alakayai. Vi arbejder på chakrene over hovedet. Alakayai. Alakayaka. Ayayaka. Oyoko oyoko oyoko. Ekayayadea. Ayakadeyaka. Oloko yayakadeyaka yakadeyakaya. Oshokadega ayakadekata. Ashokadega ayakada ayaka. Okokokokoko. Oyokodoko. Oyokodo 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 oyokodo. Træk vejret. Træk vejret helt ned i maven. Og forløs på udåndingen. Hvad end der er klar til at forløses. Tema i forhold til din feminine power og din maskuline power. Og at balancere dem på smukkeste vis. Ayoko oyala kaya. Alaka eyakaya ka. Asna kadeya kaya. Alaka eyakadegaya. Adekikaya kadaya ka. Alaka eyakadegaya kadaya. Ayakadekekekekekekeke. Alakadekekekekekekeke. Ayako doko yokoyo, otoko deke ayakadeya, asnakadeke alakeya, alakadeke ayakadaya, ayakadeke akakaya, akadeke ayalakaya, alakayo koleya, alakeya akadeya kaya, kaya kaya, ototoyo yokoyo, ayakadeya ya. Træk vejret. Osholeke aya. Osholekaya kadaya ayakadeya kaya
Ayakadeakaya. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Oyokodeaka. Ayakadeakaya. Ashakadeaka. Ayakadeakaya. Oyokodeakadayakaya kaya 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 kaya. Oyokodeakaya. Oshokodekekaka. Oshokodekekakakakayaka. Ayakadekekekeke. Ayakadekekekeke. Oyokodeaka. Ayakada, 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 ayakada. Vi går gennem generationer tilbage af den ubalance mellem den feminine og den maskuline energi. Oyokode, oyokoyo, koyo, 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 koyo. Ayaka, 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 ayaka. Ayata, det, ayaka. Atekekekekekekeke. Ashakade, gayaka. Oyokode, gayaka. Atekeleke, aya. Atekeleke, yakadeke, yakadeka. Alekede yakadeya. Oshukadeka kaka. Oshukadeka kaka yakadeya lakadeya ya. Træk vejret. Modtag afbalanceringen, healingen, aktiveringen, clearingen, hvad end du vil kalde den. Det føles som om, at de er færdige med at for nu denne session at snakke igennem mig med lyssproget, og at der lige at der er noget energetisk arbejde, som jeg laver her med dig, som afrunder sessionen. Og bare være åben for at modtage. Og mærk dig selv, mærk din krop. Vær til stede i din krop. Jeg får lyst til at læse den her Spiritual Adventure tekst, som var der, hvor vi startede, men måske endda faktisk er der, hvor vi slutter. You're in the flow of a joyful life adventure. You're considering making a choice that would expand your horizons and bring new wonderful experiences. Your angels may even be extending an invitation for you to grow and evolve in ways that may feel just a bit outside of your comfort zone. That's okay. Keep in mind that your angels have their metaphorical bags packed and ready to go with you on this journey. It's going to be a wonderful experience. Så tag det ind. Mærk det sted. Tillad det at være din virkelighed. Træk vejret.
Når du er klar, så kan du åbne øjnene. Tak fordi du tog med mig på den rejse. Hvis du har lyst til at sætte et par ord på, hvad du har oplevet, eller hvad du mærker nu, så gør endelig det. Det gør dem kun mere kraftfulde, mere virkelige. Jeg ønsker dig et fantastisk spirituelt eventyr. Tak for nu.